tak. Nok vil det lyde som en gentagelse, men ikke desto mindre kan dette budskab ikke siges nok. Vi er samlet her i dag, fordi vi anser det som vores pligt til at reagere. Reagere mod uretfærdigheder, som skete imod vores egen Farkhunda, den 27-årige unge afghanske kvinde, som blev frarøvet sit liv af en flok unge og gamle, blandede, vrede mænd i Kabul under politiets opsyn. Hun blev tæsket, stenet, kastet ud fra et tag, kørt over af en bil, og efterfølgende satte den ophidsede folkemængde ild til hendes liv. Og hvad der var tilbage af livet, kastede man i den nærliggende flod. Og hvis vi et øjeblik anskuer dette juridisk, så kan vi sige, at hvis vi antager, hun havde sat ild til Koranen, så er det juridisk set stadig ikke dette folkemængde, som skulle afgøre hendes straf. Man er nemlig uskyldig, indtil det modsatte er bevist. Dette spørgsmål har vi retssystemet til at afgøre. Disse forfærdelige handlinger, de er i strid med alt. De er i strid med menneskerettighedskonventionen, straffeloven og overordnet set sharia. Vi står her netop fordi vi vil lægge pres. Vi vil lægge pres på retssystemet, politiet, for hvad der er sket. Vi kræver nemlig retfærdighed. Enhver, der har medvirket til med at have udøvet vold, eller blot have stået og kigget på, og have tilskyndet med råd og dåd til, hvad der var sket, skal stilles for domstolene. Vi kræver retfærdighed. Enhver har nemlig ret til retfærdig rettergang, og det har Farkhunda også. Vi vil gerne markere, at dette skal ikke ske igen. Derfor skal dette ikke gå i forglemmelse. Vi vil gerne have retfærdighed. Mange tak.